Vi nordjyder bor side om side med hinanden. Mere end hver femte af os bor i en opgang. Og især her i Aalborg har vi glæde af vores naboer på godt og ondt. Når jeg holder fester, så går jeg 100% all in. Men ved du overhovedet, hvad din nabo hedder? Nej, et par børn. Altså, jeg har set navnet på postkassen. Jeg har engang lånt en støvsuger af Tammy. Ja, for mig er det bare sådan en nabo, så det er bare nabo. Altså. Har du hilst på din nabo? Ja, indflytterfest, hvor at musikken den måske lige var lidt for høj. Nå, jeg møder den på opgangen, siger hej og farvel. Det er vist det. Og hvad betyder et godt forhold til naboen, når klokken er 3 om natten, og musikken fra første sal mest af alt giver dig lyst til at flytte? Jeg har været irriteret nogle gange også, fordi jeg har børn, der skal sove, når der bliver holdt fest. I et eksperiment sætter TV2 Nord naboerne i to opgange i Aalborg sammen, for at finde ud af, om de har mere til fælles, end de lige går tror. Og til sidst spørger vi dem, om de har lyst til at mødes igen. Bare lidt mere end bare at sige hej. Det her er opgangen. I Niels Ebbesens Gade i Aalborg Centrum har Randi, Benjamin og Tammy sagt ja til at være med i eksperimentet. Nu skal de mødes for første gang. Jeg glæder mig til i dag. Det bliver sjovt at skulle møde. Jeg er ikke sådan helt 100% sikker på, at jeg faktisk er stødt ind i dem. Jeg kan ikke så godt lide, når der ikke er noget at snakke om, så altså sådan... Jeg snakker bare. Jeg håber da lidt og har en forventning om, at man får et bedre forhold til hinanden end som det er nu, hvor man faktisk kun måske ved, hvem hinanden er. Randi og Tammy. Jeg er sikker på, at vi nok skal finde et eller andet at snakke om, hvad det så bliver. Det ved jeg jo ikke. Det må tiden jo vise. Jeg hedder Tammy, og jeg er 19 år gammel. Og jeg bor med mine to roommates, Axel og Pia. Jeg arbejder på et takeaway-sted, og så arbejder jeg som rengøring ved Aalborg Universitetshospital. Når jeg er fri, så bruger jeg min fritid på mine veninder og familie og planlægger fester. Jeg snakker ikke så meget med de andre beboere. De folk i opgangen, de er meget flinke, tænker jeg, fordi at de har holdt os ud så længe i forhold til vores fester, vi har haft her i lejligheden. Jeg tror, jeg forventer, at vi lærer hinanden bedre at kende de beboere, der er med i opgangen. Og at det gør, at vi måske snakker lidt mere med hinanden og eventuelt måske fester sammen. Jeg er ved at pakke beerpongbordet ud nu, så vi kan komme til at spille. Jeg er lidt spændt på, når de kommer, fordi jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig sådan snakket med dem før. Jeg tror, det bliver sjovt. Også fordi det er spørgsmål, man spiller med. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Jeg har det hørt mange gange før, at jeg er rutineret. Så. Så det. I opgangen her på Poul Bures Vej har naboerne Maria og Cardo sagt ja til at lære hinanden bedre at kende. Jeg hedder Maria, jeg er 20 år gammel. Jeg bor på Poul Bures Vej, og til dagligt der læser jeg jura ude på Aalborg Universitet på 5. semester. Så tænker jeg lige, at jeg vil give en lille rundtur her i min lejlighed. Man kommer ind ad hoveddøren her, og så kommer man ind til gangen. Jeg bor alene her i lejligheden, og jeg har boet her i... Ja, lige omkring et år. Så har vi herinde, der har vi toilettet. Nok ikke super spændende. Køkken, hvor jeg en gang imellem får lavet lidt mad, når jeg lige har tid og når jeg lige har lyst. Og herinde har vi så stuen. Nu skal vi en tur til frisør og få fikset hår lidt. Hvad skal vi lave i dag? Ja, i dag skal vi klippe Cardo lidt skin fade, hvor vi laver lidt mere naturligt, men også lige noget, der er klar til hans ansigt. Jeg hedder Cardo. Jeg er 29 år, og jeg bor i Aalborg, og det har jeg gjort, siden jeg var 17 år. Nu er det sjældent, jeg møder nogen i opgangen, men hvis man møder hinanden, så hilser vi det altid pænt på hinanden og lige siger god dag eller ja, god aften. Så, det er så nemt at lave sådan en iskaffe. Det er resultatet, synes jeg. Så er jeg klar til weekenden. Jeg har faktisk ikke rigtig noget
kendskab til den, eller forhold til den. Det eneste er, når jeg møder den på opgang, siger hej, så og farvel. Det er vist det. Jeg hedder Anja Jørgensen, og jeg er professor i bysociologi ved Aalborg Universitet. Altså det er helt grundlæggende sociologisk pointe, at jo mere man er i face-to-face interaktion med hinanden, jo mere man udveksler, jo mere man taler om, jo mere man på den måde kommer til at vide om hinanden, jo mere forstår man jo, hvorfor folk gør, som de gør. Hej. Hej. Og velkommen til. Tak skal du have. Tammy. Ja, det er her, jeg bor. Hun har et par børn. Hun er altså, ja, nok et andet sted sådan i livet end mig. Jeg tænker, at hun er en del yngre end mig. Hej. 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 Igen, det er her, jeg bor. Jeg tror, at Tammy, hun er sjov at være sammen. Han er meget høj. Ung, frisk gut, og så måske lidt sports engageret, kunne jeg forestille mig. Det er mange yngre fyre. Og jeg bor så herinde. Ja. Værelserne er jo ikke så store. Sådan, nej, det er jo det. Du kan se, nu er det lige ja. Hammersnæk. Også lidt nogle drabelige knive, der det hænger der. Ja. Det er starten på Halloween, tror jeg måske. Ja, eller slutning på en god fest. Igen, vi skal spille noget beerpong, fordi at det er jo noget, jeg gør ret ofte. Jamen, jeg har aldrig prøvet det, så det er spændende. Ja. Nej, det bliver sjovt. Så. Og så er der nogle spørgsmål under kopperne, som ja, vi kommer til at svare lidt på. Okay. Og der er bare noget vand i kopperne. Så jamen, super. Så skal ikke lige have en tirsdagsvand. Nej. Det er sgu da ikke nemt. Ja. Ja. Det var et meget godt skud, det der. Så, prøv at se, hvad siger man? Hvad er en god nabo i dine øjne? Hvis jeg mangler en kop mel, eller en kop sukker, eller et æg, eller et eller andet, ikke er bange for at gå op og, eller hen og banke på, ja. Det vil betyde meget, synes jeg. Og hvis man så finder ud af, at man også gerne vil være sammen i sin fritid og lave noget hyggeligt at være til med fest og sådan noget, så er det bare ekstra godt. Ja, det er jo det. Det er jo bare sådan creme på creme. Ja, altså, det er det. Ja. Så, nu kommer der spørgsmål til dig. Ja, det gjorde det. Sådan, tak. Man skal bare tro på det. Hvordan har du det med, at I skal lære hinanden bedre at kende? Det kan jo ikke altså, blive værre af det, tænker jeg da vel. Det kan jo kun blive godt, altså, bedre, eller er det altså sådan... Altså nu kan jeg også holde fest jo, ikke også? Så det kunne også være fedt, at man sådan kunne, når man bare sådan, hey, join. Bare, ja, præcis, ikke? Du er bagud, Tammy. Ja. Nå, ikke længere. Det er spændende, den her. Nu kommer sandheden frem. Så, hvad er det værste ved at bo i opgangen her? Det er jo et sjovt eksperiment, fordi det er jo sådan en lille ekstrem case, kan man sige. Man ville ikke have fået det samme billede, og I ville ikke have fået, kan vi sige, den samme tydelighed, hvis I havde gået ud i måske i Gistrup eller i Skalborg eller hvor det nu kunne være, Frejlev eller sådan nogle steder, hvor folk typisk kender hinanden i forvejen og har bor over længere perioder. Optager godt nok, det. Så er jeg lige ved at gøre mig klar til, at min bedste veninde Maja og mine to kammerater kommer forbi her om lidt, hvor vi skal have lidt vin og spille lidt spil. Jeg har stødt på Cardo 2 gange, da jeg lige var flyttet ind i lejligheden og holdt noget indflytterfest, hvor at musikken den måske lige var lidt for høj. Men han virker i hvert fald også rigtig flink. Her har vi opgang. Man kommer direkte ind i stuen her. Det indtryk, jeg har fået af Maria, når jeg mødte hende i opgang, det er meget nede på jorden, stille og rolig person faktisk. Ja, nu har jeg det ikke noget, ikke fordi jeg snakker så meget med hende. Og det bedste, vi kan lide i stuen, det er faktisk blandt andet væggen derovre, som jeg har selv været med til at lave det. Og her har vi soveværelse, badeværelse, og det dejligste det er, at vi har gulvvarme. Og så kommer vi i køkkenet. Nu har jeg kun lige mødt ham få gange, sådan måske på trappen, hvor man lige har sagt hej, eller jeg har egentlig ikke snakket ret meget med ham, så det ser jeg mega meget frem til. Det bliver super spændende.
Hvad er det værste ved at bo i opgangen her? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg kan godt starte. Jeg kan godt indrømme blank, at jeg nogle gange har været træt af rigtig meget larm. Lige præcis fra første sal. Jeg har været irriteret nogle gange også, fordi jeg har børn, der skal sove, når der bliver holdt fest som regel. Altså, det er sgu okay også. Altså, jeg kan også godt selv holde fest, ikke? Og man er bare nødt til at skal tage hensyn til hinanden. Altså, der er jeg jo så ikke den, der lige går hen og banker på døren og siger, kan jeg ikke lige skrue ned? Og det er jo så også, fordi vi ikke kender hende så godt. Oj! Så. Hvad kan du selv gøre for at blive en endnu bedre nabo? Lad være med at være så sur nogle gange, hvis folk de lammer lidt for meget. Ej. Du også godt sige en dag i forvejen lige smed sådan en sæd op og sige, ja, jeg holder en fest. Mm. Hvis jeg holder de der større fester, så har det ofte været temafester. Sådan, så mit hoved sådan væk i det her ja, med det altså, sådan, du ved, at pynte op og sådan noget. Og så det der altså det ligger bare lige, jeg summer sådan, det skal du også huske. Når jeg holder fester, så går jeg 100% all in. Jeg kan finde på at bruge omkring de 10.000, måske lidt mere nogle gange. Og det er jo så også med alkohol og med kostymer til alle de mennesker, der kommer og rekvisitter og sådan noget. Jeg har for nylig lige holdt en sygeplejerskefest, hvor det var, at vi alle sammen var klædt ud som sygeplejersker. Så jeg havde købt 15 kostymer fra Frankrig af. Det er ikke bare en fest, de kommer til. At vi bare sidder os i vores normale tøj og sidder og skåler med hinanden og sådan noget. Men at man ligesom kommer ind i den her lejlighed, hvor det er sådan en helt anden verden. Og det kræver en masse tid, men jeg er villig nok til at bruge de penge og den tid på det. At så bare at mig og mine venner kan få den her oplevelse og få en god tid sammen. Og det er noget, vi kan huske tilbage på. Der var den. For dutten da. Er du glad for at bo her? Ja, jeg synes egentlig, at det er nogle dejlige mennesker, som er i opgangen. Og et eller andet sted også, at det faktisk er sådan unge, altså sådan unge mennesker, at det ikke er nogen sådan 70'erne. Ja, lige præcis. Jeg synes faktisk, at vi falder rigtig godt til ro her, og ungerne trives jo også og sådan noget. Det er jo også sindssygt vigtigt. Så gik den ikke længere. Vi tabte. Vi tabte simpelthen. Hvad er dit førstehåndsindtryk af de andre to deltagere? Du virker både sådan en grounded type, men også en åben type. Du er mor, men altså, jeg føler også, du er en meget frisk type. Mit indtryk af dig er, at du er sådan en et festfyrværkeri af flinke og rare vibes. Du er nok helt sikkert også en, jeg godt kunne sidde og have en filosofisk samtale med. Ja, men det var mega hyggeligt og lærerigt. Og så håber jeg, at I gerne vil komme op igen. Helt sikkert. En god aften og spille noget bierpong med mig igen. Ja, når det normalt er med alkohol, så er det nok lidt sjovere. Ja. Det kunne du blive i hvert fald. Ja. Tak for i dag. Ha' det godt, vi ses. Jeg synes, det var super fedt. Og super, altså sådan hyggeligt. Jeg synes allerede nu, at der er god kemi. Jeg er måske overrasket over faktisk, hvor god kemi man allerede har taget betragtning af, at det sådan egentlig er første gang, vi egentlig sådan snakkede sammen og egentlig mødte hinanden. De virker mega flinke og altså, som nogle mega gode mennesker, der bor i den her opgang, og altså, der er ikke nogen sådan sure miner. Så fedt. Er du der? Og nu kommer vi så til at have lidt fysisk kontakt. Ja. Det håber jeg er okay med dig. Ja, det er fint. Ja, okay. Og så. Så tror jeg, det er næsten mit det ved at være færdig. Så mangler jeg bare lige kanten på et tidspunkt. Jeg tror også, jeg er færdig. Ej, det ser så flot ud. Det er mega godt. Ja.